3 uger siden og spurgte, om jeg kunne tale i dag. Og så sagde han, at jeg skulle selv vælge emne, og det er jeg ofte, så siger jeg, at jeg vil faktisk helst have, at de vælger noget, hvis det er. Men jeg har også valgt et emne, som jeg synes, det var det Gud han lagde mig på hjertet, at jeg skulle tale om. Måske ikke det, jeg selv ville have valgt, tror jeg, hvis jeg hellere ville noget andet. Det var lidt nemmere at tale om, men det er, kan man sige, det grundlæggende emne. Det hedder, på dansk hedder det Guds passion, og så er det oversat det til Godt skal Guds. Ja. Det her, det er essentielt et grundlæggende emne. Det er nemlig det, Gud han vil frelse mennesker. Han ønsker at bruge os. Han vil bruge dig, han vil bruge mig til det. Der er så mange ting, altså i dagligdagen, ligesom hverdagen, den går bare. Man går på arbejde, man har forskellige ting optaget af. Selv så følger jeg godt med i fodboldresultaterne. Jeg ved for eksempel, at i går, så min fødeby, de er jo kommet i divisionerne, i anden division, og de vandt deres første sejr nogensinde. Og de vandt over Todi Jønssons tidligere klub, Fremad Amager. Altså, det er Nexø, vi snakker om. Nexø er kommet op. Det er ligesom, at en lille klub på Færøerne kan klare sig godt. Altså, OIF har klaret sig rigtig godt i år, ikke? Men det er ikke det handler om her i dag. Det er noget helt andet. Det er, at Gud han ønsker faktisk, at vi hver dag må begynde vores dag med at lægge dagen over til ham. Han ønsker faktisk, at vi hver dag må ligesom sige, Gud, her er jeg. Kan du bruge mig? Han ønsker, at vi skal være hans sendebud. Jeg ved ikke, virker det her? Fint nok. Og jeg har faktisk mest lyst til at gøre, som jeg plejer. Og det er at, hvad kan man sige, hverdagen den kører. Og jeg tænker ikke så meget over det her. Men Gud han ønsker faktisk at bruge mig. Han ønsker at bruge dig. Han ønsker, at jeg skal være hans øre. Jeg skal være hans lyttende øre. Jeg skal være hans nærværende øre. For mine børn, for min ægtefælle og for de mennesker, jeg møder. Han ønsker, at jeg skal lægge alle ting frem for ham i bøn. Alle de ting, jeg møder i livet og i min hverdag. Og det må jeg komme frem for ham med. Og det er det, vi skal tale om i dag. Der er en ting, der betyder mere for Gud end alt andet. Og derfor så vil jeg stille spørgsmålene. Hvad er det, der lægger Gud på hjertet? Hvad er det, Gud han brænder for? Hvad er det, Gud ønsker? Altså 3 spørgsmål, der handler om det samme. Og der skal vi så se først i Johannes 3:16. Og grunden til, at vi skal se det er Johannes 3:16, det kender vi alle sammen. Vi viser også, der er nogle billeder nogle gange, hvor man kan sige, man ser hjertet. Johannes 3:16, det er Bibelens hjerte. Verset kaldes den lille Bibel, og det skyldes, at, kan man sige, at hele Bibelens budskab, det rummes i det her enkle lille vers, hvor Jesus han taler med Nikodemus. En klog mand, der kom til Jesus og ville have svar på, hvad livet gik ud på. Og der siger han så her, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Hvad er der står i det her vers? Der står, hvordan Gud elskede verden. Og verden betyder altså alle mennesker. Hele verden gennem alle tider. Gud gav det dyreste, han ejede. Han gav sin eneste søn. Da jeg blev far for godt 7 år siden, så var det ligesom, der åbnede sig en helt ny verden for mig. Det var ligesom, jeg kunne mærke, jeg havde noget, jeg har stadig masser af kærlighed til min kone, men der var ligesom, der var et nyt rum i mit hjerte, der åbnede sig. Og det var faderkærlighed. Trangen til at beskytte mine børn. Trangen til at elske dem, give dem det bedste, give dem det, de har brug for, give dem kærlighed, give dem tryghed, give dem glæde, give dem mad, give dem tøj, give dem et hjem. Og jeg husker en gang, da de var små, så kørte jeg en tur med barnevognen, og de sov trygt og godt. Og jeg var kommet, det var i Lyngby, Kongens Lyngby,
Så kom jeg til et fodgængerfelt, og så skulle jeg gå over der. Og så husker jeg, så kom der bare en bil drøbende forbi. Alt for meget hastighed. Det var ligesom, man blev ligesom skubbet tilbage, blæst tilbage. Og jeg kan mærke, at jeg blev bare så gal. Altså. Jeg blev sådan lidt forskrækket, og så blev jeg sådan rasende. Jamen altså, hvad hvis jeg lige havde gået ud på fodgængerfeltet lige et par sekunder før? Hvad var der så ikke sket? Jeg husker, at jeg havde lyst til at råbe, jeg råbte nok indvendigt. Men jeg var jo, bilisten var over alle bjerge, så det havde jo ikke haft nogen mening at gøre. Så det gjorde jeg ikke. Men det jeg siger med det her, det er, at Gud, han var faktisk villig til frivilligt at give sin søn hen for os. Gud, han var villig til at gå ud mod det inderste væsen, man har som far eller som mor. Og Gud, han prøvede faktisk også et menneske af i Bibelen om at gøre det samme. Abraham i Gamle Testamente, han var faktisk, selvom det var imod alle hans inderste følelser, så var han villig til at ofre sin søn Isak. Selvom det for ham på ingen måde gav mening. Han havde jo lang tid ventet på at få en søn, som Gud havde lovet ham. Så gik han sammen med sin søn Isak op ad bjerget, og han tog en af knive og var klar til at dræbe sin søn over for ham. Han gjorde det i tro mod Gud, og jeg fatter det ikke, hvordan man kan gøre sådan noget. Fordi det er det sværeste for en far. Det strider imod alle ens følelser, alle ens instinkter som menneske, som far, at der skal ske ens barn noget ondt. Men Gud, han gav sin søn. Og hvorfor gjorde han det? Der kan vi læse videre her i vers 16. Der står det, han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Gud ønsker at give os mennesker en mulighed for ikke at gå fortabt. Nemlig ved at tro på hans søn, Jesus Kristus. Ved at tillide til, at det han gjorde, det er nok for mig. Ved at se det Guds lam, som bærer alverdens synd. Han ikke bare ønsker det, han vil det faktisk. Det er så vigtigt for ham. Det er måske lidt underdrivelse, kan man sige, når jeg siger, at han ønsker det, men han vil det virkelig. Vi skal læse i 1. Timotheus brev, og det er kapitel 2, og det er vers 3-6. 1. Timotheus 2, 3-6. Der står der her på dansk, der står der, det er godt og værdsat hos Gud, vor frelser, som vil, at alle mennesker skal frelses og komme til erkendelse af sandheden. For der er en Gud og en formidler mellem Gud og mennesker, mennesket Kristus Jesus, som gav sig selv som løsesum for alle. Der står der. Her står der, at Gud han vil. Han vil virkelig. Og det er, at alle mennesker skal frelses. Gud han ønsker at frelse os, men han vil ikke tvinge os. Gud ønsker, at vi skal tage imod Jesus Kristus som frelser i vores liv. Gud ønsker at vise os, at der er en vej til frelse, og den er gennem hans søn, Jesus Kristus. Jesus siger selv, jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kommer til fader uden ved mig. Og hvis vi læser videre i Johannes evangeliet igen, kapitel 3, og vers 17 og 18 efter, så står der faktisk sådan her i Johannes 3, 17 og 18. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Den, der tror på ham, dømmes ikke. Den, der ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Gud ønsker at frelse os. Gud ønsker ikke, at vi skal i fortabelsen, skal være adskilt fra ham. Gud han skabte os faktisk for at få fællesskab med os. Og derfor så strider det mod ham, at vi, kan man sige, på grund af synden er blevet adskilt fra ham. Derfor så
ord, så er det hans store faderkærlighed til os, der gør, at han ofrer sin egen søn. Det, der lægger Gud på sind, det er at komme ud med det her budskab. Ikke bare til os her, men komme videre ud. Fordi det er evighedsbetydning. Hvis folk ikke tager imod Jesus som deres frelser, så går de faktisk fortabt. Og Bibelens vidensbyrd er, at der er ingen frelse uden ved ham, Jesus. Det er Bibelens klare budskab. Og det er det, som Jesus og Gud, de brænder for. De brænder for. Det er deres lidenskab til at komme ud til alle mennesker. I Lukas kapitel 15, jeg tager nogle af de grundlæggende gamle steder, I kender sikkert, der er 3 fortællinger. Der er en fortælling omkring en, som har mistet nogle mønter. Der er en fortælling om en hyrde, som går ud og finder det får, der er væk. Og der er også den fortabte søn. De viser alle det samme om den Gud, der opsøger det fortabte, og så bagefter der fest. Hvis vi tager den med hyrden, så står der faktisk det, at hyrden forlader de 99 får i ødemarken og går ud for at lede efter det, han har mistet. Og når han finder det, så lægger han det på sine skuldre, og så bærer han det hjem. Og når han så kommer hjem, så indkalder han alle til fest. Og der kan jeg lige læse vers 7, når han sådan oversætter det, hvad der sker, når der er en sønder, der omvender sig. Hvad er det så, der sker i himlen? Så siger han, jeg siger jer, sådan bliver der større glæde i himlen over en sønder, der omvender sig, end over 99 retfærdige, som ikke har brug for omvendelse. Glæden i himlen er stor, når en sønder omvender sig. Der bliver fest, og jeg håber faktisk, at der bliver fest i himlen i dag. Jeg håber, der er et sted her eller et andet sted i verden, hvor der er nogen, der omvender sig i dag. Det er det, kan man sige, som Gud brænder for. Det er, at budskabet om Jesus kommer ud, og der er nogen, der tager imod det og omvender sig. Det er Guds passion. Og det er den samme historie med den fortabte søn. Og der vil jeg gerne have, at vi læser kapitel 15, og vi læser noget inde i historien. Det er efter, at han har været ude og brugt alle pengene, og så er han blevet daglejer hos svinene. Og der skal vi lige læse fra vers 17 af. Der siger han om sønnen, den fortabte søn, der siger han, der gik han i sig selv og tænkte, hvor mange daglejere hos min far har ikke mad i overflod, og her er jeg ved at sulte ihjel. Jeg vil bryde op og gå til min far og sige til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Lad mig gå som en af dine daglejere. Så brød han op og kom til sin far. Mens han endnu var langt borte, så hans far ham, og han fik med ham og løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Sønnen sagde til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Men faderen sagde til sine tjenere, skynd jer at komme med den fineste festdragt og give ham den på. Sæt en ring på hans hånd og give ham sko på fødderne. Og kom med fedekalven, slag det og lad os feste, lad os spise og feste. For min søn her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Så gav de sig til at feste. Gud, han venter på os. Gud ønsker at give os al sin kærlighed. Han ønsker at give os det bedste. Han ønsker at give os sin fred, sin nåde, sin omsorg. Han ønsker at trøste os, os der har det svært. Han ønsker at læge vores sår. Alt den modgang, vi møder her i livet, den ønsker han at hjælpe os med. Og så ønsker han at give os en ny klædning. Der står der her, at Gud han står med åbne arme. Han venter simpelthen. Han står hver dag og spejler på, at sønnen skal komme hjem. Og så er han klar, når han kommer. Så byder han ham velkommen hjem. Han vidste jo ikke, at han var på vej hjem, men han stod der og var klar. Og så giver han, kan man sige, det bedste. Og jeg synes, det er stort. Det er fantastisk, det her. I en sang, så synger man noget, at han fandt mig, noget, at han vandt mig, noget, at han bar mig hjem til sig. Selv, så er jeg en synder. Og jeg kan med det rette føle, at jeg er ikke værdig. Jeg er uværdig. Men jeg får lov til at komme til Gud, ligesom jeg er.
det må jeg huske hver dag. Jeg ved godt, at jeg samtidig kan blive træt af, at jeg tænker, bliver jeg nogle andre bedre, skal jeg nu altid lave den og den fejl og så videre. Ikke også? Men jeg må komme til Gud, ligesom jeg er. Sønnen han kommer hjem direkte fra svinestien. Han havde ikke noget at få bad eller noget. Han kommer med mudder på klædningen, og jeg ved, at en søn af en grise, stor grisefarm, eller hvad kan man kalde det. Så jeg ved, hvordan det lugter, man kommer lige ind fra stallen og bare lugter af svin. Og han har lugtet godt og grundigt af svin, ham her. Hans klæder er beskidtet og lugter af gris, som man siger. Men ved du hvad? Du må komme lige så stikkende, som du er, til Gud. Du skal ikke lave om først. Du skal bare komme, som du er. Og så er det sådan, at Gud, han giver dig en helt ny dragt på. Han renser os for al vores synd. Han modtager os med tilgivelse, fordi han en gang for alle har betalt for vores synder. Han har en gang offret sin søn for vores skyld. Han ønsker hver dag, at vi kommer frem for ham og præger vores liv. Han ønsker at præge os som person, vores personlighed, ændre det, og få nogle af de her, som vi kan læse flere steder, de her egenskaber frem i os, hvor vi får egoismen væk, og så langsomt ser og giver noget til andre. Han ønsker at give os hans briller på, så vi ser verden og nøden med hans øjne. Gud ønsker faktisk, at hans passion med at frelse verden også bliver vores passion. Her i Hebron og overalt. Fordi det er så vigtigt for ham. Gud har givet os en befaling til mission. Der skal vi læse Matthæus 28, og det er vers 18 og 20-20. Matthæus 28, 18-20. Det er Jesus, der tager afsked med sine disciple. Så siger han til dem: mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslag til mine disciple. I døber dem i faderens og sønnens og helligåndens navn. Og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Det som disciplene lærte, det var at gå bud for deres mester. De lærte at fortælle om det, han havde sagt, og det, han havde gjort, og det, de havde hørt. Og det samme bud giver han også. Det, som vi har oplevet som kristne, det vil han gerne have, at vi skal dele med andre. Og der kan godt komme sådan et hjertens suk fra mig, fordi jeg synes ikke, det er så nemt, når jeg tænker på opgaven. Jeg synes, det er svært. Jeg synes, jeg mangler frimodighed. Men det er Gud, der kalder, og det er Gud, der udruster. Og Gud, han udruster til forskellige tjenester. Vi skal ikke alle sammen være det samme. Vi er ikke alle sammen, der skal ud som evangelister. Der er også andre opgaver i menigheden. Og Gud, han giver gaverne og udruster dertil. Og så siger Gud, og Jesus her i missionsbefalingen, så siger han: og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Alle dage, det er også de dage, hvor vi synes, at livet er noget lort, hvor vi ikke er glade for tingene, så er Gud der også. Og der vil han også være en del af vores liv. Jeg hørte engang en australsk prædikant fortælle en historie, og han var sådan rigtig karismatisk, så han brugte sådan en rigtig stor armbevægelse. Han fortalte jo, det skal være dramatisk, og det var det også. Jeg tænker, det er nok ikke det der uvejr, han snakkede om. Det er nok ikke helt så slemt, som det, hvis han har boet på færden nogle gange. Men han fortalte altså, der var en familie, far og mor og jeg ved ikke, et par døtre i hvert fald på bagsædet, der var på vej på rejse. Og så skulle de krydse en bro i USA. Og så var det altså, at regnen stod nede i stænger. Og det blæste, det var mørkt, og de kunne nærmest ikke se noget for sig. Sikkerheden, den var rigtig dårlig. Og de kommer kørende, de kører langsomt selvfølgelig, man er nødt til at gøre, når man har sådan et vejr. Og jeg vil jo nok tænke, når jeg tænker, at så må broen der være lukket, når det er sådan noget vejr, hvis det blæser så meget. Det gør det i hvert fald i Danmark, så lukker de Storebæltsbroen og Øresundsbroen og så videre.
hvis det er sådan værd. Men det fortæller historien ikke noget om. Men lige pludselig, så ser de en mand, der bare kommer sådan og vinker og sådan ligesom virker sådan lidt overgearet, kan man sige. Han begynder der at slå ud med armen og råber og kommer hen til bilen, banker på ruden, og faren han tænker, ja, så helt ærligt, der er nogle folk, der er sådan lidt over for meget, ikke også? Han virker desperat, ham manden, så han har overhovedet ikke lyst til at lukke ham ind. Han bliver bare ved med at stå der og banke på, og ligesom han skal sige noget. Så er det vist godt, der var nogle børn med i bilen. De siger, far, luk nu op. Hør hvad? Men altså, det regner jo, men de lukker op. Så pyt, selvom det bliver vådt ind. Så fortæller han manden, at den er faktisk rivende gal. Ude forude, der er der broen af præster. Så han kommer med et vigtigt budskab. Han redder faktisk familiens liv ved at komme med budskabet til den. Den er gal. Og det som prædikanten her sagde en gang, det er derfor også kommer det med i dag, det er, han siger, vi har et budskab, der er endnu større end som det her budskab. Det her det gælder altså evighed. Det gælder, vi skal jo aldrig dø. Men det gælder noget endnu mere end det her jordiske liv, det budskab vi går med. Så derfor så er det vigtigt, når Gud han kalder og spørger, hvem skal jeg sende? Hvem vil gå bud for mig? Så er det vigtigt, at vi overvejer det og siger, ligesom vi møder nogle folk, der siger i Bibelen, så siger, Herre, her er jeg, send mig. Tag og brug mig, brug de evner, jeg har, og så giv mig det, som du udruster mig til at gå ud. Vi skal bede sammen. Tak Gud, at vi alle ting må komme til dig. Tak dig for, at i alle livets vilkår, der er du der. Og du ønsker at være en del af vores liv. Du ønsker at bære vores byrder. Du ønsker at, ligesom foråret der bliver væk, så ønsker du at bære os hele vejen hjem. Tak Gud, at du vil være med os alle dage indtil verdens ende. Tak, at du svigter os aldrig. Og tak fordi, at for dig er det så vigtigt, at vi har taget imod dig som vores Herre, som vores frelser. For dig er det vigtigste budskab i hele verden. Og du ønsker at lægge det ind i vores hjerter. Tak dig for, at du er vores Herre, du er vores frelser. Og tak fordi, at du ønsker at bruge os, som vi er. Herre Jesus, vi anbefaler os selv og hinanden til dig. Jesus, her er vi, og tag og brug os, som vi er. Amen.